Og fordi de nu ikke passer helt i point, og lige passer i forhold til den limitering, der er, så sætter man lige en V8 på ude i snuden med kompressor. Det er helt forunderligt, og hvordan det er bygget op. Og nu skal I lægge mærke til, når traktoren sætter i gang, slædehunden, så kommer der fuld kul på de to Transmas V12'ere. Og først 5-10 meter op ad banen, så kobler han V8'eren ind på fuld skrald, og så får han lige spark i røven på 1800 heste. Og så skal vi gerne over de 100 meter. Og ved du hvad det så siger, når han gør det? Så siger det jo røvhul. Røvhul. This is the Danish tractor, Slædehunden. He is running 2 Transmas engines, and especially for this track he has a V8 in the front. Remark, when he is starting from the holes, he is got with the 2 Transmas, and after 5-10 meters, you can hear the V8. What a combination, friends! Extreme combination! You can't even hear the 2 big Transmas with turbos, who give the most power for this tractor.